Hej, jeg hedder Linnea. Jeg er altså Linnea Millevang Holt. Jeg er 12 år gammel. Går på skole i Sørne 6. A. Jeg har en mor, far, en lillebror og en hund, der hedder Kalle. Jeg kan godt lide at spille musik. Jeg spiller trommer og går til bordbold. Det er løgn. Hej, Olivia. Gæt lige engang, hvad der er sket. Jeg har vundet 2.000 kroner på et skrabelod. Er det ikke bare sejt? Nej, det er rigtigt. Okay, du kan selv komme hjem hos mig, så viser jeg det. Er det ikke bare sejt? Hvorfor lige mig? Hvad har jeg gjort dem? Hvad har jeg gjort dem? Hvorfor skulle det lige være mig? Din store idiotiske nar. Hvorfor skal du altid være sådan overfor mig?